Renault Talisman tilbyder også de to nyeste generationer af dieselmotorer, afledt af 1.6 DCI-enheden. Versionen med enkelt turbo, der leverer en effekt på 96 kW og genererer et drejningsmoment på 320 Nm. Kombineres med en 6-trins manuel eller automatisk gearkasse versionen med twin turbo på 118 kW med et maksimalt drejningsmoment på 370 Nm kombineres med en 6 automatisk EDC gearkasse. Disse motorer har den bedste teknik der er tilgængelig til at nedsætte brændstofforbruget og CO2 emissioner, samtidig med at køreglæden bevares.